Vi har så fået ligningen 4 gange 1,22 opløftet x lige med 520. Ligningen har vi så skrevet op her. Og for at vi har så taget 4, og det har vi så divideret over på den anden side, det vil sige 520 divideret med 4, og det har så givet 130. Det vil sige, at vi har 1,22 opløftet x lige med 130. Så skal vi så fjerne potensen x, og det gør vi ved, at vi bruger ln. Så det vil sige, at vi sætter ln, parentes 1,22 opløftet x, parentes lige med ln, parentes 130, parentes. Det vi så har gjort, det er, på venstre side, den omskrives det, i det er ln, det er a opløftet i b. Det vil sige, så har vi taget her, x det er så fjernet hernede. Men, nu. Her benyttes ln på begge sider, og det gør vi for at fjerne potensen x ud på den anden side. På venstre side der har vi så omskrevet i det, ln a opløftet b er lige med b gange ln a. Som vi kan se her. For så vil vi have fået x til at stå alene, så bliver vi nødt til at tage ln 130 divideret med ln 1,22. Når vi så har gjort det, så regner vi bare direkte ud, og det vil så sige, at vi får x lige med 24,48.